Jens Bertel Asgaard, det er ved at være en uge siden, at vi kom hjem fra træningslejren i Tyrkiet, og I har haft tid til at evaluere lidt på opholdet. Hvilke udbytte har de her 10 dage givet os? Jamen, det har været, som det altid har været, rigtig godt at være sammen som gruppe. Endnu tættere. Fået knyttet nogle tættere relationer, så har vi også kommet i dybden med nogle ting, som man nogle gange har mulighed for at gøre. Når man er ude på græs og i nogle andre temperaturer herhjemme 2 gange om dagen. Jeg fik spillet et par fine træningskampe også, så alt i alt så var det en rigtig god tur, hvor vi var heldige med vejret og havde gode betingelser. Og havde et par gode kampmodstandere også. Og så er vi også kommet lidt tættere på vores pressemand også, hvilket også har gavnet. Som du selv nævner, så mødte vi 2 stærke træningsmodstandere dernede. Hvad fik du set i de 2 kampe? Jamen jeg synes, at det var 2 lidt forskellige kampe, fordi der var meget mere flow. Kvalitet i spillet i den første kamp, på grund af forholdene var lidt bedre. Banen var ikke så slidt på det tidspunkt, og der var ikke så meget vind. Anden kamp blev lidt anderledes, lidt mere urytmisk. Men jeg så, at der var nogle ting, der fungerede rigtig godt for os, specielt vores presspil så rigtig godt ud. Og specielt i den første kamp havde vi også en masse fine sekvenser på bolden, hvor vi virkelig fik flyttet bolden hurtigt og fik skabt nogle gode gennembrudsmuligheder også. Både ved lynhurtigt omstillingsspil, men også ved lidt længere sekvenser og længere angreb. Og det så rigtig fint ud. Og vi er nu så langt i opstarten, at vi spiller den sidste træningskamp i morgen, når vi møder Kalmar. Hvad fokuserer man på i den sidste træningskamp, når man er cheftræner? Lidt af det hele, vil jeg sige, fordi vi skal komme hele vejen rundt og vise, at vi er knivskarpe i alt, hvad vi skal på banen, både med og uden bold og de forskellige faser af spillet. Så jeg vil til skarphed, både fysisk og taktisk og teknisk også, så at vi løser mange situationer rigtig godt. Og så forhåbentlig noget skarphed, så at de chancer, der byder sig i kampen, der hugger vi til, og at vi kan holde endnu et clean sheet. Det lykkedes her de sidste 2 testkampe, som vi spillede i Tyrkiet, og det vil vi gerne se igen. Det behøver ikke nødvendigvis være en kamp, hvor det vælter ind med mål, slet ikke i begge ender, men kan vi få hugget til på de chancer, der byder sig, og så holde modstanderen fra mål og mange store chancer, som jeg synes, vi har været dygtige til de sidste par træningskampe, jamen så er jeg egentlig godt tilfreds. Ja, en træningskamp tilbage i Bertel, og så en uges træningspas i benene inden forårspremieren mod Brøndby. Det klassiske spørgsmål, hvor tæt er du på din idealopstilling? Jamen altså, det ved jeg ikke, om vi har, fordi jeg synes, der er mange spillere, der byder sig til, og som har taget nogle gode skridt. Der er flere spillere, der kom her i sommer, som har lagt på en år efteråret, og virkelig også brugt den her vinterpause på at bygge på. Og det gør, at vi kan stille flere forskellige opstillinger, hvor vi tænker, jamen det kan lige så vel være den ene som den anden. Som kan vinde os kampen. Og så handler det om for os at ramme rigtigt i starten af kampene, i forhold til, hvad vi tror på, og hvad vi gerne vil med kampen, hvordan vi gerne vil præge den fra start. Og så sige, at nogle gange så er der nogle andre, der skal slutte kampen, end der skal starte den. Og det er også en vigtig balance at ramme, i og med, at vi har mulighed for at skifte rigtig meget med de nye regler med 5 indskiftninger. Så det, jeg tror ikke på, at vi ser et samme hold starte kampen mod Brøndby, som spiller alle kampe i foråret fra start. Der kommer helt sikkert til at være noget udskiftning, også fordi vi ved, at der kommer karantæner og skader. Men også fordi vi bevidst vælger at veksle lidt i det alt efter, hvad det er, vi gerne vil ramme. Nu sidder du forholdsvis rolig i sofaen nu her, men går man og tripper lidt efter som cheftræner og kommer i gang med at spille nogle point igen? Gør du? Det tænker jeg, at vi alle sammen gør. Det har vi gjort længe. Og vi havde, selvom det havde været langt i efteråret, specielt et langt 2022, hvor vi har været med kniven, haft kniven for struben gennem lang tid, jamen så den måde, vi sluttede af på, havde vi egentlig lyst til at spille lidt mere. Men nu har vi stået kræfter ind, og nu glæder vi os helt vildt til at komme fra land med en fed udkamp i Brøndby, hvor der helt sikkert kommer tryk på fra lægterne også, og så derefter og tage hul på endnu forhåbentlig et fantastisk år på hjemmebane i AC Horsens. Der er rigtig meget at gå efter, nogle rigtig sjove ting at jagte i foråret, og det kommer vi til at gøre. Ja, det er rigtig, rigtig tæt i 3F Superligaen. Hvad forventer du egentlig af den her forårssæson? Jeg forventer, at der kommer en frygtelig masse fokus på udefra, fra runde til runde, at nu er det ene eller det andet hold, eller tredje hold, som ligger i top 6, og næste uge så er det noget helt andet, og det skal vi helt sikkert forholde os til hele tiden. Og sådan er det.
forventer, at vi rammer et stærkt niveau, og at vi fra start finder det udtryk, som har kendetegnet os gennem efteråret, og forhåbentlig ser endnu mere kvalitet og endnu mere effektivitet, så vi kan skrabe rigtig mange point til os, specielt i de første fem kampe, og så må vi se.